den røv fuld, for vi regner med jer. Pokalen er lige der. Go, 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 go. Vi er superhelte, vi kan ikke få nok. Ingen ser jer komme, de går alle i chok. Drenge, I er ikke til at slukke os frem. Go, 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 go. Vis jer stål. Op på alle duberne, få bolden i mål. Drenge, giv dem råbfuld, for vi regner med jer. Pokalen er lige der. Go, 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 go. I er superhelte, vi kan ikke få nok. Ingen ser jer komme, de går alle i chok. Drenge, I er ikke til at slå kom så frem. Go, drenge, go, drenge. Så der er noget galt. Ellen? Ellen, er du okay? Kan du høre? Ej, okay, det var måske lige voldsomt nok. Ej, okay, hvor skal hun hen? Altså, har hun menstruation eller sådan noget? Hashtag pinligt. Lad os skrive. Menstruation? Seriøst? Ej, det er ligesom den der film. Hvilken film? Carrie. Var det ikke det, den hed? Hvad fanden er Carrie? Total vintage film om en pige, der går balalaika på skolen og bløder ud over det hele. Men var hun ikke besat eller sådan noget? Nej, hun havde bare menstruation. Jacqueline! Jacqueline! Er vi ved at være der? De kommer lige om lidt. Oui, oui. Nå, nå. Så lad os lige skynde os med det sidste, ikke? Facile à vous de dire, vous faites jamais rien. Jeg får stress. Hvordan er det, du ser ud? De kommer lige om lidt. Jeg vil bare lige hente en mælkesnitte. Der er mad ude i haven om lidt. Gå dog op og tag noget tøj på. Ja vel, chef. Jacqueline, rejerne. Calmez-vous, j'arrive. Godmorgen. Mor, det er Agnes, sørg for, at din bror får noget tøj på. Kan selv. Godt, er de pillet? Oui, ils sont décortiqués, et je vais décortiquer vous, si vous continuez avec cette putain de cloche. Det var et meget langt ja. Hej, mor. Liva. Hvordan er du kommet ind? Jeg har stadigvæk min gamle negle. Jacqueline! Døren! Jacqueline! Hun er håbløs. Ja, jeg går lige op på mit værelse og lægger nogle ting. Jeg har noget vasketøj med. Der er ikke noget værelse. Hvad mener du? Det har Ellen overtaget, og du skal ikke gå derind. Hun er lidt ophængt. Ej, nu må den her joke stoppe. Hvad er det lige præcis, hun er gang i? Besat af djævlen. Jeg gider ikke diskutere det. Præsten kommer lige om lidt. Mor, hun tager røven på dig. Der er sgu da ikke nogen dæmoner, der gider spille tid på at besætte en eller anden gymnasiepige fra Vedbæk. Bare opfør dig ordentligt. Hvor fanden er Jacqueline? Hey girl. Hvem var det, jeg så dig med på Insta i går? Du ses den største starfucker. Ja, jeg kommer tidligt 7:00. Jeg er jo til min lille søsters eksorcisme. Pisse irriterende. Eksorcisme. Slå det op.
Hvis jeg kender en ret, kommer det her til at trække ud. Nå, skat, jeg bliver nødt til at lægge på. Min mor er midt i et nervøst sammenbrud. Miss! Altså, hvor er den udulige Jacqueline? Huh? Er du døv? Det ringer på døren. Nå, men si vous continuez avec cette cloche, mais je vais vous la faire bouffer cette cloche. Altså, hvad siger hun? Jeg kan ikke fransk. Mor, træk vejret. Jeg går op og lægger mine ting op på Ellens gamle værelse, så. Det kan du ikke. Det er min yogazone. Fint, jeg kylder op til Agnes, så. Chill. Jeg chiller fuldstændig. Jeg vil bare have det her overstået. Velkommen. Kom ind, kom ind. Goddag, goddag. Fru Thorsted Lehmann? Ikke så meget længere, men ja. Goddag, Leonora. Goddag, fader Abraham. Ja, og det der er fader Thomas. Goddag. Gud, sikkert optog. Ja, vi vil selvfølgelig lige mandsopdække i dagens anledning, så at sige. Søster Abelone, vil I ikke have lov at præsentere? Naturligvis. Goddag. Det der er søster Anna, søster Clara, søster Kirsten, søster Lucia, søster Martha, søster Marie, søster Agnete, søster Helene, søster Therese, søster Elisabeth, søster Birgitta, søster Margrethe, søster Katarina og, ja, Tina. Det var da lidt af en mundfuld. Forhåbentlig kommer der ikke en quiz senere. Vi takker, fordi vi måtte være ja, her. Ja, tak, der søster. Skal... Det er fint. Jamen, det er da godt, at vi har købt rigeligt ind. Buffeten er stort set klar herude i haven til når sulten... Faste, søster. Nå, men værsgo at sidde ned. Jo, tak. Men jeg bemærker, at der ikke rigtig er nogen. Nej, det glemmer jeg. Det er min fejl. Der er godt nok højt til loftet. Rejs jer. Ja, vi var nødt til at sætte det hele op på loftet på grund af et par uheld. Møblerne har haft det med at ommøblere sig selv på det seneste. Et par uheld? Der var forhåbentlig ikke nogen alvorlige skader. Ikke noget af betydning, heldigvis. Men der er tydeligvis nogle dæmoniske kræfter på spil. Gedde mælk, flæsk. Og ellers tak. Faste søstre! Nå, skal vi komme til sagen? Hvornår kommer den rigtige præst? Den rigtige? Jamen, det er jo så os. Ja. Ja, to. Jamen, hvad med ham? Fader Theobald. Ja, han mente, at fader Thomas og jeg var de mest kvalificerede til opgaven. Og desuden så er han selv på charterferie på Kypern. Nå, jeg havde måske forventet nogen fra den lidt ældre generation. Ja, ligesom ham, den gamle i filmen. Altså en på deres alder. Jeg kan forsikre dem om, at vi er velforberedte og har læst op på alt det nødvendige. Hele Bibelen, både etteren og toeren. I har læst op på Bibelen, så I har slet ingen erfaring med en reel eksorcisme? Altså, hvis man nu... Ja. Fader Abraham. Ja, det tror jeg egentlig ikke, de vil finde en eneste i dette land, der reelt har. Det er jo ikke en situation, som hyppigt opstår, kan man sige. Det er jo oftest bare fusk. Fusk? Ja, altså, der kan jo være mange grunde til, at folk de tror, at en djævlebesættelse har fundet sted. Der kan være tale om en misforståelse, eller en udiagnostiseret psykisk lidelse, eller decideret falsk vidnesbyrd med en bagtanke om, at... Undskyld, jeg kan simpelthen ikke forstå, hvad du siger, når du taler så langsomt. Jeg har den seneste måned været igennem politiet, psykologer, psykiater, healer og gud ved, hvilken anden slags alternativt pis. Men der er ingen, der kan fortælle mig, hvad der er galt med min datter. Jeg ligger midt i skilsmisse nummer 3. Mit hus er ved at falde fra hinanden, og jeg har en rund fødselsdag lige om hjørnet, som jeg får 80 gæster til, og jeg vil bare gerne have det her fikset, så jeg kan komme tilbage til en nogenlunde normal hverdag, og nu kan jeg ikke få luft. Er det så svært at forstå? Lidt. Kan de gentage den sidste del? Fru Thorsted Lehmann, jeg forstår deres frustration. Det tror jeg ikke, du gør. Jeg har svaret på alle spørgsmål til jeres kollegaer, og jeg ved, det hele er blevet skrevet ned. Så det burde I have læst op på, i stedet for at flueknippe jeres lille Tora. Toraen, det er jødernes, ikke katolikernes. Jeg tror bare, jeg tiger stille. Toraen er etteren. Tak, fader Thomas. Get it. Toraen er etteren. Tak, fader Thomas, den fangede vi.
Fru Thorsted Lehmann, vi har skam læst hele rapporten, men vi er stadig nødt til at stille nogle spørgsmål, inden vi kan fortsætte. Gud, hvorfor sker det her altid for mig? Jeg kan ikke klare mere! Lad være med at spørge. Astrid, hvad der sket? Så spørg da. Sluk for det lort! Du bløder. Det er ikke mit. Har du lyst til at forklare det, Bertil? Mor? Det var ude på vejen. Vi var som altid forsinket, fordi Bertil kom direkte fra en børnefødselsdag. Han var ude at underholde til med sin åndssvage ballondyr. Der var mange børn. Og vi når så endelig ud på motorvejen. Og trafikministeren her vælger ikke at følge GPS'en, for der er jo en meget hurtigere smutvej gennem Klunkeskoven. Men spare 4 minutter. Og vi når cirka forbi 21,5 træer og slam! Hvad kommer torpederne lige ud foran snotten på os? Og hvem vælger at trykke på speederen i stedet for bremsen? Jeg panikkede. Så ja, efter jeg med mit højgravide korpus endelig får hævet kreaturet væk fra bilruden, er lige ved at spytte den her unge ud af mit underliv af bare chok. For ikke at tale om, at min mand nu kan fejre, at verden er en fredet kronhjort fattigere. Det var en du. Jeg er skide lige glad. Hvordan tror du, din datter har det med, at hendes far lige har likvideret Bambi? Jeg er lige glad. Bambi var min yndlingsfilm som barn. Det lyder som en skrækkelig oplevelse, men I må ikke skyde skylden på jer selv. Det gør jeg sgu heller ikke. Skyder den på ham der. Det er fucked up, fader. Astrid hedder jeg, Leonoras søster. Og det her er min kommende eksmand. Far? Bertil Wagner, freelance fødselsdagsklovn. / håndværker. Små børn og store værktøjer. Ja. Der skulle nok hellere stå sløj underholdning og skæve hylder. Mor? Hvor er det toilettet er, så jeg kan få vasket det her døde dyr af mig. Jacqueline! Oh, følg med mig. Så har du også lige noget tøj, jeg kan låne, ikke? Nej. Det var ellers ærgerligt. Vi har lige fået ny bil. Skoda Octavia. Årets bil 2014. En fremragende model. Jeg har taget boremaskinen med, så jeg kunne kigge på nogle af skaderne. Jeg kunne lige ud og se, hvor lang gangen er. Far? Undskyld, du er Ellens kusine. Ja. Må jeg spørge, hvor gammel du er? 18,5. Ja så. Er I tætte? Vi legede sammen som børn. Eller hun legede derovre, og så skulle jeg lege sådan her. Så du har ikke set din kusine for nylig? Jeg er sulten. Atten og et halvt. Den havde jeg ikke gættet. I Jesu Kristi navn! Åh, så slap dig af. Det er ikke mig, der er besat, vel? Det er fint, fader Thomas. Meget flot. De må meget undskylde, frøken, men de er... Undskyldning modtaget. Navnet er Merle. Jeg er naboen. Og nu skal jeg bære om arbejdsro. Drej, nu blev det pludselig mørkt. Ej, der er virkelig dårlig energi i det her hus. Ja! Okay, jeg påtager mig opgaven. I kan bare gå hjem. Jeg tager over herfra. Der er en lille pige, der skal reddes ud af mørkets greb. Ja, det er jo derfor, vi er her. Shh. Det har I slet ikke kompetence til. Jeg redder Agnes. Men hun hedder altså Ellen. Shh. Jeg skal bede om fuldstændig arbejdsro. Ja. Citrongræs! Never mind, forkert kanal. Ja, frøken, de må da fuldstændig misforstået. Det er jo ikke en Agnes, men en Ellen, som altså, er blevet... Kunne I ikke godt tage og tige stille, hva'? Det er jo fuldstændig umuligt at udføre et seriøst stykke arbejde. Når I står der, opfører jeg så underligt. Du synes, at vi opfører os underligt? I vibrerer i hvert fald utroligt lavt. Men hvad kan man også forvente af sådan to repræsentanter for en religion, hvor millioner er blevet hjernevasket til at tro på en menneskeskabt Gud?
Og som brænder folk på bålet, der er bare den mindste trussel mod deres eksistensgrundlag. Ah, frøken, vi brænder altså ikke folk på bålet længere. Ikke bogstaveligt talt, fader Thomas. Dit sakralchakra er blokeret. Sikke en skam. Ikke nu. Jeg har en lille øvelse, der kan åbne op for energiflowet. Kom. Ja, det er godt. Forestil dig et kraftigt orange lys. Jeg sagde ikke nu. Fortsæt. Kan du dufte det? Åh, hvad er det? Tangsalat. Jeg tror lige, jeg vil nære mit jordiske lame lidt, inden jeg fortsætter mit sjælsarbejde. The ocean is our friend. Fader Abraham. Søster Apollone. Jeg fornemmer, at søstrene gerne kunne tænke sig at sidde bedeligt for den stakkels pige. Naturligvis. Undskyld, frøken. De skulle vel ikke have et værelse, hvor vores kære søster kunne sige en lille bøn. Denne gade. Ja, lad os følge med den venlige stuepige og finde jer et passende sted. Så er der afgang. Hvor er præsterne henne? Du må da efterhånden være vant til, at mænd skrider. Tak. Sikker bare på toilettet. Hellige mænd skider os. Ja, så må de da skynde sig lidt. Fatter de ikke, hvad der sker med min datter? Altså, hvad havde du forventet? Det er mænd. De er der aldrig, når man har brug for dem. Kan jeg hjælpe med noget? Ikke nu! Jeg står lige og taler med min søster! Han driver mig simpelthen til vanvid. Nej, hvad nu? Du føder ikke lige op til min datters eksorcisme. Du skal bare være glad for, at vi overhovedet kom i dag for at bakke op om dit lille dæmonprojekt, din narcissist. Det her bare plukvejr på grund af den skide bilulykke. Det skal først komme om 2 uger. Er det egentlig lidt sent for dig at få barn nummer 2? Det var da heller ikke meningen, men klovnens ballondyr sprang ligesom. Jeg hader den idiot. Jeg sender ham konstant en masse indirekte signaler, og han opfanger bare minus. Du kunne jo også overveje, om indirekte signaler er den smarteste fremgangsmåde. Siger dronningen af dysfunktionelle forhold. Hvor er nu lige din mand gemmer sig for tiden? Nå, touché. Jamen, fint. De er alle sammen svin. Nu skal du ikke give mere ros, end de fortjener. De er værre end svin. De er mænd. Der er tynd, der er tyk, der er ånde. Der er 3-4 ryg, så der ikke mere prale af. Der er smart i en fart. Kom igen, kammerat, for jeg har et apparat, der aldrig skuffer på en regnværsdag. Så tag dog lige og vågn op. De fatter ingenting. De vil aldrig se mit vær. Eller se mig, som jeg er. Jeg er klar, kom over og prøv. Men de fatter bare røv. Der er hår, der er blid. Der er sol. For dem er der kun patter og en krop. Så tag dårlig og vågn op. De fatter ingenting. De vil aldrig se mit vær. Eller se mig, som jeg er. Jeg er klar, kom over og prøv. De fatter ingenting. Jeg står og viser vej. Fatter bare røv.
jeg forstyrrer. Men jeg er faktisk også her. Der er så mange ting, jeg går rundt med. Så giv mig bare et lille kvarter. De fatter ingenting. De vil aldrig se mit vær. Eller se mig, som jeg er. Jeg er klar, kom over og prøv. De fatter ingenting. Jeg står og viser vej. Men de finder aldrig mig. Så hvor længe skal jeg samle søv? Bare et lille spørgsmål. Det var sgu da utroligt. De der malerier på gulvet ude i gangen, skal jeg hænge dem op igen? Ja, tak. Det store skal hænge derovre. Fedt. Mor, ikke nu. Jeg snakker lige med Mosterlev Nora. Hvad er det der? Juice. Champagne. Hvor mange glas har du drukket? 1. 5. Gå ud og sæt dig ned og lad være med at genere nogen. Hvad skal jeg lave? Så find en app på denne her, ikke? Og du rører ikke de champagneglas, er du med? Den unge er simpelthen det mest uansvarlige menneske, der kan gå på 2 ben. Ups, I har ikke noget maling, vel? Det ved jeg da ikke. Kan det vente? Hvad har du nu lavet, din klaphat? Hvorfor går det altid ud over mig? Nå, der er I! Ja, vi beklager. Vi skulle lige hjælpe søstrene på plads. De vil gerne bede for deres datter et mere roligt sted. Og hvor er de så nu? I kælderen. Ej, nu må det her stoppe. Broder, kan vi se at komme i gang? Det er fader. Broder, fader, fætter, guf. Jeg har en meget syg datter og hun på, som har brug for hjælp. Det forstår vi udmærket. Men vi vil gerne tale med deres andre børn først. Om hvad? Jo, ifølge rapporten, så ved de ikke præcis, hvornår eller hvordan deres datters problemer de opstod. Måske kan hendes søskende kaste lidt mere lys på sagen. Vent her, hvor herre bevares. Ja, tak. Det er en spændende sag. Ja, det må man sige. Vores første eksorcisme. Det kribler lidt på den gode måde. Fader Thomas. Undskyld. Lad os nu lige se, ikke? Vi ved stadig ikke, om der er tale om en reel besættelse. Ja, her er de så, de 3 ældste. Vi har Agnes. Så er der Marius og Liva her. Og det er alle sammen deres børn? Hvad mener du? Ja, jeg har været vidt omkring. Det er ikke nogen hemmelighed. Skal vi komme videre? Må vi tale med deres børn alene? Hvorfor det? Fru Thorsted Lehmann, hvis de vil være så venlige. Tak fordi vi må tage jeres tid. Mit navn er fader Abraham, og det her er fader Thomas. Ja. Nå. Jeg går ud fra, at I ved, hvad sagen drejer sig om. Oh yes, de seneste eskapader for familiens lille drama queen. Kan jeg lige skrive jeres alder ned engang? Eller! Jeg kan også prøve at gætte dem. Skriv du det nu bare ned, fader Thomas? 27. 25. Jeg er 22, og jeg håber virkelig, at I kan hjælpe Ellen. Lige siden, at djævlen har overtaget hendes krop, er det som om hun... Det var bare din alder, Agnes. Ja, og jeg skal lige indskyde, der er ikke nogen, der har overtaget hendes krop. Hallo, du har ikke været her, du har ikke hun set... Hun er 17 år. Hun gør det bare for opmærksomhed. Det passer ikke. Jo. Næh. Jo. Næh. Jo. Hvis jeg lige må afbryde et øjeblik. Hvorfor tror du ikke, at din søster er blevet besat? Hvis man tror på djævlen, kræver det vel også, at man tror på Gud. Og du tror ikke på Gud? Altså, jeg er konfirmeret. Men så er det meget rart, når man er den, man lige kan... Nej, tak. Har Gud aldrig svaret dig, når du har bedt? Jeg har aldrig gået på knæ for nogen. Men det hører jo, I katolske præster godt kan lide at få kordrengene til at gøre. Fake news! Hvis vi lige kan holde os til emnet et øjeblik. Hvornår så du din søster sidst? Mig? Det ved jeg sgu ikke. Jeg var kort forbi for en måneds tid siden. Skulle hente noget vasketøj. Der skabte hun så også. Skabte sig? Aha. På hvilken måde? På den der lidende, irriterende, se mig måde. Sådan som hun altid har gjort.
Hey, bitches! Hej, hvad laver du hjemme? Jeg skulle bare have noget vasketøj. Jeg sagde hej. Hej. Hvad er der med hende? Kæresteproblemer? Jeg har ikke nogen kæreste. Det undrer dig ikke nogen med den attitude. Er du blevet dumpet? Lad hende nu være. Jeg gider ikke tale om det, okay? Der er ikke en af jer, der har noget tjal. Jeg er løbet tør. Jeg glemte det, jeg bestiller på Volt. Hvad er det, du læser? Det er til skolen. Kan I ikke bare lade mig være? Leder du efter opskrifter til en voodoo-dok eller sådan noget? Var han så slem? Åh, giv mig den! Kan du ikke bare lade hende være, Liva? Okay, fint. Jeg er ude. Hygge med jeres teenage-drama. Jeg hader dig! Grow up og få nogle seriøse problemer. Ja, vel ja. Hvad var det for en bog, som Ellen hun læste? Pas. Et eller andet kult lort. Det kan han derfra, hun har fået hele den idé. Men du kan ikke huske titlen? Det har jeg jo lige sagt. Det er ikke det eneste, du ikke kan huske. Hun var slet ikke sådan der. Det er sådan, hun altid er. Pisseflabet. Hun var ikke flabet. Hun var faktisk virkelig ked af det. Siger du, jeg lyver? Ja, det gør jeg måske. Hey, bitches! Hej, hvad laver du hjemme? Jeg skal bare have noget vasketøj. Jeg sagde hej! Hej. Hvad er der med hende? Kæresteproblemer? Jeg har ikke nogen kæreste. Det undrer ikke nogen med den attitude. Er du blevet dumpet? Lad hende nu være. Jeg gider ikke tale om det, okay? Der er ikke en af jer, der har noget chat. Jeg er løbet tør. Glem det, jeg bestiller på Volt. Hvad er det, du læser? Det er til skolen. Kan I ikke bare lade mig være? Leder du efter opskrifter til en voodoo-duk eller sådan noget? Var han så slem? Kan du ikke bare lade hende være, Liva? Okay, fint. Jeg er ude. Hygge jer med jeres teenage-drama. Jeg hader dig. Grow up og få nogle seriøse problemer! Ja, jeg har aldrig set hende sådan der før. Og i den efterfølgende uge bliver det kun værre. Ja, nu ligger hun deroppe og tærer sig sådan. Hold nu kæft, Liva! Ved du hvad, det der, det gider jeg ikke at finde mig i. Jeg går ud og spiser noget hummer, og så kan I fortsætte der freakshow uden mig. Jeg prøvede at sige til mor, at Ellen ikke havde det godt. Du gik til din mor med Ellens problemer. Hvornår? For et par uger siden. Ja, jeg gjorde, hvad jeg kunne. Men der er aldrig nogen, der hører på mig. Undskyld, jeg skal. Akavet. Godt. Jeg tror, vi har, hvad vi skal bruge. Tusind tak for hjælpen. Det var min bog. Undskyld? Jeg købte en masse okulte bøger på min mors kort sidste år. Bare for sjov. Og så fandt jeg ud af, hvor kedeligt det er at læse. Men for en måned siden blev Ellen bare besat af det der. Besat? På hvilken måde? Ude bag haven går en sti ind til Klunkeskoven. Der begyndte hun at tage ud hver dag for at læse. Jeg var så heldig at være der, da det stak helt af. Stak af? For 2 uger siden, da jeg skulle hente Ellen ud i skoven. Der er du. Den gamle siger, du skal komme hjem. Der er mad. Mor vil ikke have, at du tog i skoven uden at sige noget. Jeg er pænt træt af, at jeg skulle komme og hente dig, når jeg sidder og gamer. Ellen. Jeg kommer om lidt. Jeg vil bare gerne være alene. Er det min bog? Gå! Okay, så siger jeg til mor, jeg du ikke... Jeg kommer om lidt! Nå. Fair nok.
Siger mor, hun slukker for mit wifi, hvis du ikke kommer, så gider du ikke godt lige. Undskyld. Kom nu bare med hjem, så. Eller vi kan også blive her lidt. Kæske, mor, er tur! Hvad? Syntus! Det her er faktisk let og upassende, eftersom jeg er din halvbror. Hvad? Hvad? Nå, men okay så. Så er Ellen talte på et fremmedsprog. Hmm. Latin? Det er bare et bud. Jeg har aldrig været særlig boglig. Hvor forsvandt Ellen hen efterfølgende? Hun kom hjem omkring midnat. Og bagefter eskalerede det bare. Og så var det, at politiet og alle de der eksperter kom. Og nu er vi her! Det er en skarp og helt korrekt iagttagelse, fader Thomas. Tak for hjælpen, Marius. Har du mulighed for at finde den bog til os? Dem smed min mor ud, da Ellen blev skør. Din mor smed bøgerne ud? Det er en skarp og helt korrekt iagttagelse, fader. Tak for hjælpen. Jeg tror lige, vi prøver at finde din mor. Fader Thomas? Hej. Jacqueline, kan vi tale sammen et øjeblik? Hva? Det er bare... Det er længe siden, du har været forbi mit værelse, sådan uden for åbningstid, du ved. Måske kunne vi... Ikke her, ikke nu! Ja, så kan det vist heller ikke blive meget mere mærkeligt. Skal vi lege? Fætter? Helst ikke. Hvad laver hun? Hvad laver du? Jeg fodrer musene. Der er sgu da ikke nogen mus i Vedbæk. Der er altid mus i Vedbæk. Hvor mange gulve er du lige blevet tabt på? Er du saft? Hvad? Er du saft? Nej. Hvorfor blander du dig så? Crazy bitch! Jeg er lidt tær. Min besatte søster efterhånden den mest normale i det her hus. Me! Geski spastos et mesomodite! Hvem har spilt den ned på det gulv? My... Funny Valentine... Øv. Søster Abelone? Søster Martha. Jeg har om forladelse, men jeg så dem gå op fra kælderen, så jeg vil bare sikre mig, alt er i orden. Alt er i skønneste orden. Tak, søster. Nu vel. De skal vide, at de altid kan komme til mig. Det er pænt af dem.
Jeg vil blot samle mig lidt, inden det hårde arbejde begynder. At tjene herren er aldrig hårdt. Det er et privilegie. Naturligvis. Mm. Tak, søster. Søster Martha. Ja? Det er bare... Jeg føler mig tynget af skyld. Jeg burde være taknemmelig, men alligevel er det bare som om, jeg ikke kan føle mig helt. Udretter jeg nok? Bidrager jeg overhovedet med noget? De er kvinde. Det er ikke deres opgave at udrette eller bidrage. Det er det, herren har mænd til. Jeg kan bare ikke lade være med at tænke på, om der ikke er mere. Har jeg hengivet mig til et liv, uden at jeg... Vi har alle hengivet os til et liv i troen. Som Maria stod bag sin søn. Således vil vi stå bag de mandspersoner, som kan tjene herrens ord bedst. Vi kan alle fristes af tvivlen, men de vil altid have en skulder at læne dem op af hos mig. Vi er søstre i Guds navn. Deres tro på Gud er vel urokkelig. Selvfølgelig er den det. Mm. Tak, søster Martha. Jeg vil gå tilbage til min plads i kælderen og bede for den stakkels pige. Jeg kommer om et øjeblik. Når de er klar, søster. Sig mig, er det her en retssag? Vi har talt med deres andre børn, og det viser sig... Man skulle jo tro, I kun er her for at finde beviser på, at jeg lyver. Ja, men det viser sig, at... Søster Abelone, hvad laver de her? Burde de ikke være nede i kælderen sammen med deres medsøstre? Jeg... Naturligvis. Fru Torsted Lehmann, jeg kan forsikre dem om, at vi ikke tror, at de lyver. Men de må forstå, at vores opgave er at afdække samtlige aspekter fra begyndelse til nu. Jamen, jeg ved jo ikke, hvornår det begyndte. Lige pludselig var hun bare besat af satan. Men de lagde slet ikke mærke til, at Ellen havde problemer. Med hvad? Hun har altid fået lige det, hun har peget på. Hun har aldrig manglet noget. Alle er glade. Deres datter Agnes siger, at hun forsøgte at fortælle dem, at Ellen ikke havde det særlig godt. Nå, jamen det kan jeg så afsløre er en direkte løgn. Så deres datter lyver? Får I kommunal støtte for at have svagt begavede praktikanter med på arbejde? Nej, det er frivilligt. Fru Torsted Lehmann, de kan slet ikke mindes, at Agnes forsøgte at advare om Ellens sindstilstand, før hendes adfærd blev destruktiv. Nej, har jeg jo sagt. Eller... for helvede. Mor? Lige 9 minutter. Det er bare Ellen, der er noget galt. Er det det der med foden? Hun skal huske at strække ud. Det er ikke det med foden. Hun er virkelig ked af det. Ej, det kan ikke passe. Hun har lige fået nyt tøj. Jeg tror, hun har en depression. Sikke noget sludder. Man får da ikke en depression i jeres alder. Det er sådan noget, jeg får. Det har I teenager alt for få livstraumer til. Men mor, jeg er 22. Allerede? Agnes, mor prøver lige at koncentrere sig om sit program. Mor, vil du ikke nok stoppe? Jeg har brug for dig. Jeg kan ikke stoppe. Der er 8 minutter tilbage. Ellen er begyndt at tale med sig selv. Det er som om, hun hører stemmer. Ej, det er bare naboen. Merle snakker altid for højt. Mor, hør nu på, hvad jeg siger. Ja, nu skal du så lige flytte dig lidt, for ellers kommer jeg til at ramme dig. Mor, du er nødt til at hjælpe mig. Jeg kan ikke klare det her alene. Ellen er syg. Det er faktisk et rigtig dårligt tidspunkt lige nu. Hvorfor taler vi ikke om det på søndag? Der skal vi jo ikke noget. Jeg bare glemte det. Du fatter jo ingenting. 7 minutter. Så Agnes kom til dem. Det, jeg ved det ikke. Jeg havde travlt. Hun genoptog samtalen på et senere tidspunkt. Nej, jeg må have glemt det. Hvordan kunne jeg glemme det? Nogle gange, så glemmer jeg også ting. Og så lige pludselig... Hov! Det var der, jeg havde lagt min sneakers. Fader Thomas, tak for input. Er jeg virkelig sådan en dårlig mor? Det var det, min far altid sagde. Du kan ikke finde ud af en skid. Alt, hvad du rører ved, får i støtter. Det hjælper ikke noget at bebrejde sig selv. Hvem skal jeg ellers bebrejde? Jeg opfanger jo til synligheden ikke noget af det, der sker omkring mig. Kan jeg få bare 2 sekunders ro til min eksistentielle krise her? Hvem er jeg? Leonora Torsted Lehmann og født Andersen og alder, der ja, har skrevet... Ja, tak. Fru Torsted Lehmann, vi har hele livet til at finde ud af, hvem vi er og hvad vej vi skal begive os ud af. Man skal blot bevare troen, så skal svarene nok vise sig i sidste ende. Det skulle nemmere sagt end gjort, fader. Har I altid vidst, hvilken vej I skulle gå? Da jeg var dreng, der havde jeg ingen venner. Jeg var klassens klovn,
Jeg var kun til grin. De råbte skældsord og fandt på en masse navne. Hey aknefjæs, hvor har du skæve ben? Jeg græd, da jeg kom hjem. Hvad var der galt med mig? Udover at jeg var alt for tynd og bleg. Men så en dag, der sagde jeg hov. For den dag, der åbnede jeg en bog. Så totalt fortabt som en tærling. Hvad en kropsdel kan være død og slap. Tro mig, jeg var der. Når alt håb er svundet ind til nul. Og hvad en drøm løb helt ud i sandet. Kan en dør gå op? Og det siger pop, og du bliver forvandlet. Jeg så et lys, og jeg kunne føle, jeg var fremme. Jeg fandt mig selv på Herrens vej. Jeg kunne se mig selv, og jeg var endelig hjemme. Nu er jeg her, jeg er på Herrens vej. En åben var en kong, og gav det rette svar. Jeg var blind og vold vild på Herrens mark. Nu ved jeg, hvad der er bedst for mig. For jeg har fundet Herrens vej. Det er ikke altid lige let, og folk de kan tvivle. For hvis man har præstekraven på, ja, yeah, er man så glad for børn. Det er bare om at holde fast, for med det gode kan der være smerte. Hvis vi holder ud og tror på Gud, så redder vi verden. Jeg så et lys, så jeg kunne føle. Jeg fandt mig selv på Herrens vej. Jeg kunne se mig selv, og jeg var endelig hjemme. Nu er jeg her, jeg er på Herrens vej. En åben vej kom, og gav det rette svar. Jeg var blind og farvet vild på Herrens mark. Nu ved jeg, hvad der er bedst for mig. For jeg har fundet Herrens vej. For en dør gik op, og det sagde pop, og jeg blev forvandlet. For jer. Hvis I lige vil have mig undskyld et øjeblik, jeg kommer igen. Så fik vi det ellers lige knækket hende, var. Fader Thomas, vi forsøger ikke at knække nogen. Vi forsøger at opklare en sag. Det var også det, jeg mente. Jeg bruger bare nogle andre ord end det mest oplagte. Ja tak, det lader til at være din ekspertise. Jeg er pisse ligeglad. Jeg skal have de rejer. Pas nu på, du er gravid. Det er farligt, hvis de ikke er kogt igennem. Du lukker bare røven, og hvis jeg så også kværner en hel tunmus, så vil jeg ikke høre et ord fra dig! Er du okay? Det har jeg ikke været, siden den dag, jeg mødte dig. Jeg håber kraftedet med dig, Joli. Jeg skal døbe! Fader Thomas, lad os bede. Er der ikke pejdaller? God idé.
Du er altid så fuld af gode idéer. Prøv at bevare roen og fokusere bare et øjeblik. Bevare roen. Bevare roen. Bevare roen. Hvis vi omfavner stilheden, er jeg sikker på, at Herren nok skal sende os et tegn. Undskyld, må jeg lige tale med jer et øjeblik? Goddag, mit navn er Frederik Abraham. Hej. Jeg håber ikke, jeg har noget mod, at jeg stiller jer nogle spørgsmål. I er veninder til Ellen? Rigtig meget. Bedste veninder. Vi går til cheerleading med hende. Ja, det er simpelthen så frygteligt, det der er sket med hende. Altså det... Ja, hun kan ikke gøre for det. Vi stod bare og ødelagde, lige pludselig var hun bare sådan helt væk. Hun ødelagde virkelig rutinen. Jeg har aldrig set en sådan før. Hvornår skete det? For en måned. Ja, jeg vidste ikke, hun var besat. Jeg troede bare, hun var dårlig til at danse. Ej, hun plejer at være rigtig dygtig. Hun kan ikke gå for det. Der kom pludselig sådan en lyd fra hende som en dæmon. Ret ulækkert. Hun savlede lidt. Jeg kan forstå, I er meget bekymret for Ellen. Ja. Yeah. Rigtig meget. Jeg har ikke sovet i en uge. Man kan godt se det. Cheerleader, der bakker altid op om hinanden. Det er derfor, vi er her. Ja, og for buffeten. Nu gætter jeg bare lige en gang. Du er den ældste! Fader Thomas, hvis du lige vil smutte en gang derovre. Stakkes Ellen. Det er rigtig øv. Hun er bare fanget i sin egen verden. Ja, og hvem ved, hvad der foregår i den? Hej, piger. Hej. I er Ellens veninder? Helt vildt meget. Bedste veninder. I går i gymnasiet med Ellen? Hele tiden. Ikke i weekenden. Nej, men Ellen har ikke været i skole flere uger, efter hun blev smittet. Ej, smitter det? Alting smitter, ligesom det der non-binær. Jeg har aldrig haft forsyge. Hashtag blast. Er du så sådan en rigtig præst? Kan du så hele Bibelen? Uden ad? Sådan da, både etteren og toeren. Ej, jeg anede ikke, der var en sequel. Er det rigtigt, ikke har noget på indenunder? Indenunder hvad? Under kjolen. Idiot, det er sgu da kun præsterne i Skotland. Altså. Har I oplevet Ellen opføre sig usædvanligt her på det seneste? Ja, der var den der dag til prøven. Ej ja, der var hun helt vildt svedig. Men hun havde også lige været ude at cykle. Ja, hun var virkelig mærkelig. Ja, jeg har været ret nervøs for hende. Prøv at mærke mit hjerte. Ja, det tror jeg ikke lige, jeg må, så men... Okay, Ellen plejer at være vildt god. Men så pludselig, så var hun bare ikke god. Ej, hun har aldrig kunne gå i spagat. Jeg kan gå i spagat. Det er så fint, men det er ikke lige det, jeg søger. Så det er jeg bare lige... som om, at Ellen pludselig har sådan to sider, ikke? Hun har den ene side, og så har den anden side. Jeg har også to sider. Ah! Piger, har I nogensinde lagt mærke til, at Ellen staves ens både forfra og bagfra? Ej, hvor vildt! Er du sikker på det? Nå, vi vil i hvert fald ikke gå glip af Ellens exercise. Woo! Det er ikke exercise. Det er eskortisme. Er du født i går? Jeg kan også prøve at gætte jeres alder. Ja, vi er i hvert fald over 15. Tak for snakken. Haps! Ja, han skulle i hvert fald ikke gå mere end en gang rundt om min yogamatte. Ej, har du også sådan en? Så hvor tit ses I med Ellen? Tit for tit. Jamen, er I tætte? Altså, definere tætte. Vi er ikke lesbiske? Nej, det tæller ikke, når det er på studieturen. Vil I beskrive jer selv som Ellens veninder? Altså, jeg har ikke så meget tid, når jeg ikke laver noget. Ikke, at jeg undgår hende. Altså, hun er fin nok. Vi ses bare ikke så meget. Ja, ja, hun er fin. Der er ikke noget der. Sød pige. Pæn-ish. Hun er mega fucking nederen. Ej, okay, mega måske. Hun er sgu da ultra irriterende. Hun er den største stræber. Sidder altid på forreste række i skolen og har altid læst lektier. Det er mega mærkeligt. Seriøst, hvem får 12 i latin? Det ser ligesom alt, ikke? Ellen fik 12 i latin. Ja, i første G. Ja, og så ser hun Lukas lige for snotten af Britt.
Men i det mindste så dumpede han hende big time i sidste måned. Ej, oh my god, det var faktisk lige inden den træningsdag, hvor hun blev sindssyg. Det er så typisk hende at blive besat. Hun er så manipulerende. Ved du hvad? Det er et virkelig godt ord for det. Men jeg havde alligevel fået støtte op omkring hende. Ja, altså vi havde hørt, hun havde fået det dårligere, ikke? Så det skulle vi bare lige se. Altså, jeg har mest bare for livestream, ikke? Hvis det går helt galt. Man skulle næsten tro, I ikke prøvede jer særlig meget mellem. Hvem siger det? Ikke mig. Det har vi aldrig sagt. Vi prøver bare at være åbne. Hold da op. Så kom hele truppen. Jamen, tak fordi I er kommet for at bakke op om den her store dag. Det er jeg sikker på, at Ellen vil sætte pris på. Jeg vil lige starte med at sige, at der er meget dyr mad og champagne herude i haven. Så... No offense, men hvad er det lige præcis, vi venter på? Kan vi få den her lille seance overstået? Jeg har ligesom en aftale senere. Ja. Fader, er I efterhånden ved at være klar? Nu synes jeg, at I har trukket den længe nok. Der er ingen hager, der er klar. Vi har at gøre her med utrolig mørke kræfter, som efter min mening bør håndteres af en professionel klaverjant. Huset her, det skal renses, og du, Leonora, skal tage og vågne fra din ubevidste tilstand. Ellen står ikke alene her. Traumer nedarves gennem 7 generationer. Altså, hvem har inviteret dig? Derinde, Leonora. Bag lag på lag på lag af ubevidsthed. Der er den. Dit lys, din essens, din sjæl. Væren i sin reneste form. Men i dit tilfælde kommer det nok til at tage en 10-12 liv og nå derind. Ja, det har jeg ikke tid til. Men sødeste Leonora, tror du, at mit niveau af bevidsthed er opnået gennem et enkelt jordisk liv? Nej, jeg har levet adskillige lavt vibrerende liv ligesom dig. Men den gode nyhed er, at der er håb. Bare se på mig. Ja, jeg tror, jeg har set rigeligt. Tak, Merle. Det var så let, det man har gode naboer til. Kan vi tale om det egentlige problem her? Min yngste datter, hvis hun overhovedet stadig er min datter, som ligger ovenpå og potentielt er døden nær. Kig indad, Leonora. Det, du udsender, er det, du vil modtage. Law of attraction. Ved du hvad? Jeg tror, det vil være rigtig sundt for dig at arbejde med heart-centered meditation. Tag denne rosa kvarts med i din praksis. Luk din hæmoridebefængte røv, din perverse stodder. Jeg rørte ikke den pige. Jeg sværger ved min mors grav. Din mor er ikke engang død endnu, desværre. Mor? Jeg prøvede vitterligt bare at række ind over til mayonnaisen, og så kom hendes pongponger i vejen. Far, nu tæller jeg til 3, og så har du bare siddet ud i... Er du okay, skat? Hold nu kæft! Fader, jeg må tale med dem. Ja, ikke lige nu. Jeg er nødt til at insistere. Der er noget, der tynger mig i alvorlig grad. Ja, ikke være så egoistisk. Det handler ikke om dem i dag. Be en bøn, så går det nok over. Mor, hvad gør vi med Ellen? Må jeg godt gå op og spille computer? Der sker ikke rigtig noget hernede. Så er det nok! Det er nok! Kan vi for helvede komme i gang? Ellen er syg! Hun har brug for vores hjælp! Det er sgu da for helvede derfor, vi er samlet i dag! Der er noget galt med Ellen, åh oh nej! Den er helt galt med Ellen. Hun var bare en lille pige. Altid glad, ikke det mindste i vejen. Ud af det blå, så gik alting i stå. Pludselig langt over stregen. Hun var ikke til at kende. Hvor var lille Ellen henne? Hvad fik hende til at vende? Der er noget galt med Ellen, og nej, den er helt galt med Ellen. Den er rivende galt med Ellen, og nej, den er helt galt. Typisk egenskaber, altså drama. Er der noget galt, må det være karma. Tænk, at alle falder for hendes leg. Det er ikke til at tro på, ikke til at glo på. Spiller vores tid, nu tager jeg smart sko på. Før det kommer over, og alt tager på vej. Det er et nej for mig. Jeg ville have mad, men så blev hun grå. Hvordan skulle jeg kunne vide, at i den skov vil hun lave et overgreb uden at få lov? Der er noget galt med Ellen, og nej, den er helt galt med Ellen. Den er rivende galt med Ellen, og nej, den er helt galt med Ellen. Helt
af min søster tilbage, så hun snart kan få ro i sit sind. Jeg vil bare have ham Lucifer ud, så hun kan blive til Ellen igen. Du er blind, dit fjols! Den her dag, den er helt stukket af. Og hvad mon der ligger bag? Er der virkelig en djævel på spil? Mor, må jeg lege? Jeg har rigeligt at bakse med. Skat! Hold nu kæft! Jeg vil bare lege! Hvad så med Ellen? Ja, hvad med Ellen? Hvad gør vi med Ellen? Hold nu kæft og med Ellen! Hvad så med Ellen? Hold nu kæft og med Ellen! Hvad gør vi med Ellen? Hold nu kæft og med Ellen! Hvad så med Ellen? Hold nu kæft og med Ellen! Hvad gør vi med Ellen? Så er der givet mælk og flæsk. Ellers tak! Jeg vil bare have min søster så fedt. Fru Thorsted Lehmann, jeg tror, det er på tide, vi møder deres datter. Vil de vise vej? Endelig! Søster Abelone, deres plads er hernede sammen med deres medsøstre. Der er intet, de kan udrette andet end at bede for os alle. Fader Abraham, der må være noget mere, som jeg kan gøre! Søster Abelone! De hørte, hvad jeg sagde. Der er noget galt med Ellen, og nej. Den er ikke galt med Ellen. Den er rivende galt med Ellen, og nej. Den er ikke galt med Ellen. Ikke galt med Ellen. Thank you.
brød. Og forlad os vores skyld, som når vi forlader vores skyldner. Led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i evighed. Amen, i Faderens navn. Oh, oh, i Faderens navn. Lad mig være til gavn. Oh, i Faderens, Faderens navn. Der sker jo ikke noget, fader Thomas. Ellen, lille ven, det er mor. Hvis du kan høre mig, vil du så ikke nok sige noget? It's me, Mario. Jeg troede, den var på lydløs. Jeg finder selv ud. Jeg har brug for en drink, hvis jeg skal overleve det her. Mor, det lugter altså virkelig dårligt, det der. Jacqueline, vil du få gjort det der rent? Mor? Jeg er ikke din mor. Se at få det ud herfra. Måske jeg skulle lave et lille nummer for at måske få ældre. Måske skulle du bare flat næbet pjævret. Ellen, mit navn er fader Abraham. Vi er her ikke for at gøre dig ondt. Ellen is not present in this dimension. Jeg finder hende. Ellen, menneske. Godt, hvis I venligst alle sammen vil forlade værelset, så vi kan forsøge at kommunikere med Ellen i en rum. Jeg vil gerne have lov til at blive. Det er bedst, vi gør det her alene med forlov. Pas på hende. De har mit ord. Ved du forresten, hvem der bringer post ud i himlen? Nej. De 10 bud. Fader Thomas! Hvad laver du med det bip-bip-spil? Er det gået op for dig, at din søster ligger og kæmper for sit liv? Du er, hvad, 25 år? Du har ikke nogen uddannelse, du har ikke noget arbejde, og du bor stadig hjemme. Hvornår har du tænkt dig at blive voksen, menneske? Burn! Jeg er voksen. Må jeg få min Nintendo 3DS tilbage? Nej. Fint. Så går jeg på mit værelse og spiller skak. Mod computeren. Mor, slap af. Vil du have en stesolid? Jeg har taget 3 i dag. Jeg vil bare have min datter tilbage. Okay, nu kommer det her seriøst over. Mor, åbn dine øjne. Det hele er en stor løgn. Liva, du fatter seriøst ingenting. Jeg fatter max af det her. Den lille prinsesse ligger der og bare tærer sig for at få alles opmærksomhed. Det er pænt nemt at føle sig negligeret der hjem. Hvad fabler du om? Hun er ikke negligeret. Skal vi være ærlige i 2 sekunder? Nu er det jo ikke, fordi vi voksede op med at sidde rundt om middagsbord og holde hinanden i hænderne. Det var der jo ikke tid til. Jeg gjorde det bedste, jeg kunne. Jeg sørgede altid for at finde en, der kunne læse godnathistorier for jer. Hver eneste aften. Ja, du havde sikkert travlt med en eller anden ny mand på det tidspunkt på døgnet. Nu skal du passe rigtig meget på, hvad du siger. Jeg er stadig din mor. Nå, virkelig? Jeg troede kun, du var mor for stakkels lille Ellen. Det er jo tydeligt for enhver, at hun altid har været dit yndlingsbarn. Og fået al din opmærksomhed. Indrøm det nu bare. En god mor kunne da aldrig finde på at indrømme, hvem hendes yndlingsbarn er. Nå, men så kan du jo roligt fortælle det. Var det nødvendigt? Jeg sagde, hvad jeg sagde. Vi tænker det jo alle sammen. Jeg kan love dig for, at de bliver ligesom hende. Det er du allerede. Som om. Du er fuldstændig ligesom mor. Hvor mange gange er det nu, du har været forlovet? Jeg har bare ikke fundet den rigtige. Som i den rigtige rige. I det mindste har jeg da et sexliv. Og mænd, der står i kø for at få en tur. Tillykke. Tak. Hvornår vokser vi fra hinanden? Vi var aldrig tætte. Det var vi, da vi var små. Vi lagde altid skønheden og udyret sammen. Du var den eneste, der kunne overtale til at være udyret. Vi plejede at have det sjovt. Man bliver ældre, og så finder man sgu ud af, at der ikke er så meget, der er pisse sjovt længere. Du kunne jo prøve at ringe. Jeg er trods alt din søster, uanset om du vil det eller ej.
tavlen ren. Kan vi finde det derinde fra den gang vi var som en? Kan der minde en forsvinde, for to hjerter bliver til sten? Måske kan vi finde der og ses, når djævlen er ude af ellen. Jeg har ondt af dig. Skat, jeg gør mit bedste her. Ja, dit bedste er aldrig godt nok. Nu stopper det kraftedeme! Det er fandme lige meget, hvad jeg gør. Så skal jeg høre på det her fra jeg så op om morgenen, til jeg skal sove på sofaen om aftenen. Og du godt skrue lidt ned. Jeg savner at sove i min seng. Jeg savner os. Nå. Jeg tror, vores datter har et problem. Kun ét. Åh, oh, fuck mig i røven! Skat, vi bliver så nødt til at ringe efter en læge. Jeg skal ikke have nogen læge. Jeg skal have en advokat. Hvor skal du hen? Jeg skal ud i haven og se, om der er mere hønsesalat. Og du skal ikke med. Far? Jeg ser dig, fætter. Jeg skal bare lige hente noget i køleskabet, uden min mor ser mig. Leger vi gemmeleg? Vi leger ikke noget. Jeg har ellers let efter dig. Skal vi tage ud og vinterbade? I april. Dig og mig. Nøgne. Fætter. Selvom vi er bundet af blod, så er det jo ikke ulovligt. Det lyder pænt ulækkert. Men jeg tror, jeg springer over. Øv, bæv, bussemand. Så må jeg jo bare kontrollere mine lyster. Ja, gør du det? Jeg har undertrykt dem længe. Jeg har det med dig, som jeg har det med lektier. Hver dag tænker jeg, burde lave dig. Men jeg gør det ikke. Ej, giv mig så det glas. Hvorfor sidder du ikke ude i haven og spiller apps på mobiltelefonen? Den er løbet tør for strøm. Så må du finde på noget andet fornuftigt at lave, i stedet for at drikke dig fra sans og samling. Så som hvad? Tag dem her, ikke? Der er kun en tilbage. Nå, men så kom lige med mig ud i haven, så kan vi lige dele den, ikke skat? Ja. Mor, må du godt ryge, når du... Jacqueline, vent. Hvad vil du, Marius? Jeg er på den arbejde. Jeg vil bare gerne tale lidt sammen. Vil du have, at jeg mister den job? Der er intet at tale om. Det er slut. Jeg ved godt, at det er slut. Du må lære at lave den respekt for en kvinde, når hun fortæller dig, hun ikke kan være sammen med dig. Jeg vil gerne gøre et forsøg på at vinde dig tilbage. Jeg har skrevet et digt. Er du vanvittig? Ja. Vanvittig forelsket. Oh no. Dieu du ciel, par pitié. Si vous existez vraiment, sauvez-moi. Kære Jacqueline,
Det er dig. Nætterne uden dig er kolde som is. Giv mig en til. Kom nu, please. Du forsvinder fra mit greb. Jeg ved, det er skørt. Du er som S-toget, der lige er kørt. Roser er røde, violer er blå. Hvis du var min øl, ville jeg altid sige skå. Øl. Er det alt? Ja, jeg er ikke lige kommet længere. Jeg kan ikke finde noget, der rimer på pølse. Jeg har travlt. Du må finde den anden bi. Men jeg gider ikke have sex med min kusine. Jeg tror bare, jeg kommer igen på et andet tidspunkt. Bid du bare den stue, søster Nanne. Jeg har ikke mere at tale til den lille dreng. Jeg vil blot høre, om vi kunne bede om en kan vand. Så, ja. Søster Abelone. Tæt på, men ja. Må jeg spørge dig om noget? Selvfølgelig, mit barn. Det er bare, uden at gå for meget i detaljer, så har jeg haft de her kropslige lyster. Nå, da det. Det er vel meget normalt. Jeg har set mig varm på vores stuepige. Ja, det kunne jeg forstå, ikke at jeg har lyttet. Men... Og vi har ligget det seneste års tid, sådan i bibelsk forstand. Ja, så... Og nu vil hun stoppe det, fordi hun er bange for, at min mor vil fyre hende, hvis hun opdager, at jeg gerne vil domineres, mens Jacqueline er i sit stuepigetøj og behandler mig som en hund med navn Bobber. Sikke noget, hva'? Ja. Gud elsker alle sine børn. Der er også den her pikante ridepisk, som jeg har stjålet fra mig. Okay! Det er bare mig, eller? Kan vi åbne et vindue? Jeg er sikkert allerede fordømt, hvis Gud findes. Men tak, søster Abelone. Bare glem alt det, jeg lige har sagt. Det er nok nemmere sagt end gjort. Herren, vær dig nådig. Er han væk? Ja, han er gået. Je sois loué. Il me rend complètement folle. Vi kunne vel ikke bede om en kan vand til kælderen? Perrier, Filico, Aquadeco. Postevand er fint, tak. Jeg kommer med denne vand. Tusind tak, og hvis I også lige vil vise os, hvor man tænder lyset. Der er lidt mørkt dernede. Jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke det her. Fru Torsted Lehmann. Den her ventetid, den tager livet af mig, søster. Jeg er sikker på, at fader Abraham og fader Thomas gør deres bedste. Hvad hvis det ikke er godt nok? Hvad hvis det ikke virker? Jeg har kvalme. Herrens veje er uransagelige. Så må han da få styr på de veje. Har han ikke haft tid nok efterhånden? Vi må være tålmodige. Vi kan bede for deres datter sammen. Fader, vis barmhjertighed i disse prøvende tider. Og hjælp... Undskyld. Jeg tror, jeg skal kaste op. Sikke de prædiker, søster. Jeg forsøger blot at hjælpe, stakkels kvinde. Det er nok bedst, at vi overlader hjælpen til fader Abraham og fader Thomas. Jeg er nødt til at handle, når jeg ser et menneske lide. Jeg fornemmer en vis uro brede sig blandt vores søstre. Søster, der ser vi faren op og ned ad trappen, og deres søgen væk fra gruppen skaber utryghed. Hvis de ikke længere føler, at de er i stand til at stå i spidsen for os, så... Selvfølgelig gør jeg det. Jeg vil jo nøde at gå videre med denne problematik til de højere magter. Det vil gøre mig så ondt. Det er jeg ikke i tvivl om, søster. Fader, hvordan har pigen det? Ja, der er ikke de store fremskridt. Udover enkelte udbrud, så kan vi ikke få kontakt til hende. Hun reagerer ikke. Hun er helt væk. Vi må have tillid til, at Herren vil lede os. Hans veje er urangsagelige. Det er det i sandhed. Jeg tror, fru Torsted Lehmann vil have godt af at få en status. Naturligvis, vi finder hende. Hvis I mellemtiden vil bede videre ned i kælderen, så er jeg sikker på, at vi i sidste ende nok skal forløse den her prekære fortrædelighed. Jeg er sikker på, at I vil frelse den uskyldige pige for bæstet skræb med jeres fortræffelige kyndighed, fader. Tak, søster. Hvem er hun? Er det to, der må tale nu? Fader Thomas. Nå, vores søster venter på os. Efter dem, søster Martha. Vel, hvis de insisterer. Er jeg den eneste, der er blevet pissestiv af alt den champagne? Ikke så højt. Ej, Pia, der er hun. Al. Hun faker så meget. Ellen! Hun ligner sådan en voksdukke fra museet. Ligesom Beyoncé. Jeg ved ikke, om jeg skal grine eller le. Ej, tag et billede. Oh my god. Jo, hun ser så klam ud. Kan vi ikke lige give hende noget lipglans på? Der er ikke noget, der kan redde det der. Jeg har givet hende filter på, så hun får kaniner. Åh, det her. Hvad så, påske her? Taber Ellen.
Vis venligst respekt for de døde! Lad lige Ellen være, okay? Ej, hvorfor savler hun? Måske har hun fået en tur af ham, præsten. Ej, Pia, se lige hendes hår. Har hun lus? Så kan de i hvert fald ikke lægge hende i åben kiste. Ej, tror jeg, hun kan høre, hvad vi siger. Ellen, er du der? Blink to gange, hvis du har det nederen. Prøv at tjekke hendes puls. Ah, jeg tror, jeg heller skal tjekke Insta en gang. Hvorfor tager I billedet af hende, når hun ligger på sin dødslejr? I er så upassende. Hashtag upa. Ej, stakkels Ellen. Hvor er det sødt for hende. Ja, hun kan ikke gå for det. Ellen, har du brug for en krammer? Ja, ja, hun ligner virkelig en, der har brug for en krammer. Okay, dig først. Ah, nej, mig. Hvorfor mig? Det er dig, der er hendes bedste veninde. Nej, det er Patricia B. Ja, men ikke i den her måned. Hvem har april? Det er ikke mig. Ej, hvor er det tavlig. Hun kan jo ikke gå for det. Ej, pas lige på. Hun er jo besat. Hun er herrefarlig. Slap af. Hun er fuldstændig harmløs. Ja, hvad ved I måske om det? Er I måske et djævlolor? Hun ligger der jo bare. Ja, og de har ligesom bundet hende fast, så hun kan ikke gøre noget. Se selv. En, to, tre. Se mit træ. Et puslespil og en lille bræk. En elixir, kom her og drik. Uret tæller ned. Tik, tik, tik. Du vil løbe væk, men giver op. Det fryser i dit blik, og din krop, der lidt led i dit indre, går i chok. Du vil gerne sige fra, men du kan ikke få nok. Giv op. Giv dig hen til drømmene. Mærk selv, hvordan de kommer strømmende. Du går langsomt op i alle sømmene. Du må bare give dig hen, kommer aldrig op igen. Synk ned i Marits vand. Glem alt det, du vidste, jeg ved, at du kan. Synk ned, hvor intet rammer vand. Gen en flamme i havet, gælde din forstand. Fanget i min hånd, fanget i dig selv. Fanget i et håb, men du får aldrig hjælp. Fanget i dig selv, fanget i min sjæl. Fanget til lille slår dig selv hjælp. Fanget ligesom ah, ah. Fanget ligesom Fanget ligesom ah, ah. Fanget i dig selv, du har alting at miste. Fanget i dig selv. Sig nej. Følg med mig. Følg mig ned i det mørke dyb til evighed. Ned til hvor du bliver besat. Ned hvor alle dage altid bliver til nat. Syng ned i Marits land. Glem alt det du vidste, jeg ved at du kan. Syng ned hvor intet rammer vand. Gennem flamme havet, gennem din forstand. Fanget i min hånd, fanget i dig selv. Fanget i et håb, men du får aldrig hjælp. Fanget i mit greb, fanget i din sjæl. Fanget indtil vi, du slår dig selv hjem. Fanget ligesom ah, ah. Fanget ligesom Fanget ligesom ah, ah. Fanget vi dig selv. Du har alting at miste. Fanget vi dig selv. Det er alt det du vidste. Fanget vi dig selv. Du har alting at miste. Fanget vi dig selv. Jeg bliver nødt til at spørge. Har Ellen en historik med narkotika? Narkotika? I kombineret med en mulig depression og psykose over hendes nylige kærestebrud, kan en psykose... Nej, nej, nu stopper det. Hvis I ikke tror på, at hun er besat, hvad laver I her så? Lad mig gå derop alene. Det tror jeg ikke er en god idé. Jeg har ventet på en mulighed som denne.
Jeg er klar. Det tror jeg bestemt ikke, du er. Giv mig en chance for at bevise mit værd. Hvad kan der ske? Hun er jo bundet fast. Åh, vi er fortabt. Nej, det skal nok gå. Nu venter vi lige her et øjeblik. Ja, jeg har det dårligt. Jeg tror, jeg skal kaste op igen. Er der noget, jeg kan gøre? Mm-hmm. Flyt dig. Herre, vær med os i denne stund. Velsign fader Thomas på hans færd. Han kan ikke gøre for det. Fader Abraham? Søster Martha. Søster Martha, jeg skulle lige til at sige det. Jeg kommer med en mindre bekymring, som plager mig. Nå, hvad da? Det er søster Abelone. Jeg tror ikke længere, hun er i stand til at tage vare på de andre nonner. Ikke det? Hvad lader til at være problemet? Hun udviser stor usikkerhed og manglende autoritet. Det kræver et stærkt menneske i Guds ånd at bevare roen på dage som disse. Jeg ville sagtens kunne tage den hårde byrde fra hende ved at indtage hendes plads. For hendes egen skyld, naturligvis. Ved hun, at de er kommet til mig? Det ved hun nu. Søster Abelone. De er savnet i kælderen, søster Martha. Fader Abraham, kan vi tale sammen i enerum? Hvis de vil tale med mig, så kan de komme ind på mit kontor i kirken. Vi taler ikke om dette i dag. Men fader, jeg vil... Jeg mener, søster Abelone sagde, at de var savnet. Måske skulle de lytte efter og indtage deres retmæssige plads i gruppen. Naturligvis, fader. Og hvis der ellers er andet, der tynger dem, søster, så vil de altid have en skulder og læne dem opad hos mig. Tak for deres tillid, fader. Nu vi er alene, så kunne vi måske tale om, at jeg længe har til... Thomas, hvad er det dog sket? Hun var ikke bundet fast. Jeg tror, jeg tager hjem. Nej, lad mig nu gå. Jeg vil ikke mere. Søster Abelone, vil de venligst gå ned i kælderen, mens jeg taler med fader Thomas? Nu! Fader Thomas, tal til mig. Hvad skete der? Fader, det var forfærdeligt. Jeg så ind i øjnene. Jeg så den faldende. Lucifer. Jeg svæver. Med mit liv, det er den onde, der gemmer sig i hendes krop. Hun sprang på mig. Jeg kæmpede alt, hvad jeg kunne. Hvor er pigen så nu? Jeg fik til sidst bundet hende fast igen. Selvom det næsten kostede mig livet. Jeg så det passere revy for øjnene af mig. Fader, jeg var så bange. Vi må ikke give efter for frygten, Thomas. Abraham. Thomas? Abraham? Thomas? Ja. Ikke her. Ikke nu. Men selvfølgelig. Hvornår så? Du siger ikke noget til din far. Er du med? Ellers får den her nye unge dit værelse. Nej, helt ærligt. Hvad siger du? Hvad er der sket? Er det Lucifer? Er det Martha? Så tal dog dansk, kvinde! Hvad er det for et belastende skrig, der bliver ved i det her hus? Er fødselen gået i gang? Hun er død! Hvem er død? Er det Ellen? Hvad er der sket? Op i den seng! Hun er død! Hun er død. Ej, næstigt. Jeg sagde det jo, fader Abraham. Hun er den onde. Er hun død? Hun er død! Ellen, er du okay? Træd venligst tilbage. Okay, måske nogen skulle få fingeren ud og ringe efter politiet. Bertil! Hun lever. Hun er død! Shh. Jeg tror ligesom, I forstyrrer. Hun har den liv! Jeg ligger faktisk lige og forsøger at tune mig ind på Ellen, men alt jeg mærker, er jeres dårlige vibes. Frøken, der gjorde jer sandelig nervøse. Ja, den effekt, jeg har på mænd, det er ren naturkraft. Hold jer tilbage! Jeg får netop kontakt til Ellens tibollemor. Ellen er her også. Ellen, du er nu i kontakt med de seneste 7 generationer af kvinder i din slægt. Du har fat i jeres kollektiv traume nu. 7 generationers negligering, underkastelse og mangel på respekt. Vil du være venlig at slippe min datter? Det er dig, der skal slippe, Leonora. Alle kvinderne i jeres slægt skal slippe.
Ellen her har fået til opgave at bryde videreførelsen af jeres kollektive traume. Jeres healing sker gennem Ellen. Ellen, følg min nærtrækning. Breath of fire. Kan du mærke det, Ellen? Kan du mærke, hvordan du glider fra din mormor over i din mor? Hvordan du kaster lys på din mor? Balancerer energierne. Ellen, hvad siger din mor? Kan du finde din mor? Ja, jeg står jo sådan set lige her. Stille. Ellen er ved at finde ind til sin indre urkraft. Breath of fire! Kan du se slangen, Ellen? Den er dig. Den er din feminine kraft. Dans, Ellen. Dans med slangen. Kom, alle danser. Også dig. Dance with the snake. Oh, kom med alle sammen. Kom i flow. Let's raise the vibrations on Mother Earth. Jeg var netop besked om, at Ellen, du er den udvalgte. Du er udvalgt til at hele den kollektive kvindelige smerte for alle kvinder, der nogensinde har eksisteret i dette solsystem. Ellen, træd ind i slangen. Træd ind i din kraft. Ja. Det er godt, Ellen. Okay, sygt nok. Hvordan går det med sin stemme? Sådan lyder din moster også om morgenen. Bare rolig. Jeg har fuld kontrol over situationen. Det er helt normalt for en kundalini awakening. Hold i kæft, din kvaksalver. Du aner ikke, hvad du har med at gøre. Ja, jeg mærker, du er ved at finde ind til den kollektiv kvindelige uafrede. Arbejd videre her. I alle fordømte! Hvem taler vi med, om jeg må spørge? Hvem tror du? Hun er den djævel! Bingo! Frit valg på alle hylder. Jeg sagde det jo, fader Abraham! Jeg sagde det jo, fader Abraham! Hold op med det der! Hold op med det der! Jeg befaler det! Hey, Agnefjæl, hvor har du skæve ben? Hun ved det! Hun må være djævlen selv! Hun kan have lyttet ved dørene! Din onde satan! Giv så slip på min datter! Du har svedige hænder! Au! Hey! Er det min gamle pyjamas, hun er på? Der kan jeg godt lide. Du er irriterende. Kan det ikke bare være fucking lige meget, om det er din gamle pyjamas, hun er besat? Mor, stakkels Agnes, altid offer. Kom her og bænd mig op, så skal du få din søster tilbage. Lad være med at lytte til hende. Hun forsøger at narre jer. Mor, må jeg godt lege med Ellen? Hvad tror du selv? Hold kæft, hvor du mærkelig. Vil du gerne lege? Jeg vil altid lege. Så løb ud og lege i trafikken. Josefine, kom herover. Du skal ikke ud og lege i trafikken lige nu. Kom. Fader, du må redde min lille Ellen. I kan ikke redde hende. Sæt mig fri øjeblikket. Fjern de her reb, eller jeg slår jer ihjel. Jeg har brugt de sværeste spejderknuder. Hun kan ikke slippe fri. Bare vel. Snart vil alle kende til din lille hemmelighed. Den, der ikke står i Bibelen. Hverken i etteren eller toeren. Du tiger stille, din løgnertøs! Hvor er min datter? I skal ikke lytte til hende, sagde jeg. Træd tilbage, før der er nogen, der kommer til skade. Fader Thomas, vil de venligst tage fru Thorsted Lehmann uden for et øjeblik? Jeg går ingen steder. Og vi venligst alle sammen forlade lokalet lige nu. Og lad mig være alene med dette væsen. Det er for jeres eget bedste. Uhat og da. Sikkert du tager styring, kaptajn. Og hvad har du så tænkt dig at gøre ved den her stakkels vilde pige? Gå nu! Hej, hej, tak fordi I kan kigge forbi. Gem lidt tulmus til senere! Hvad så, præstefar? Endelig alene. Hvad så nu? Altså, er der mere tulmus? Åh, for helvede. Den her unge går helt amok. Hvorfor er der ikke nogen fucking stole i det her hus? Åh, oh, der er stole ude i haven. Så kan I da skride derud alle sammen. Okay, godt ord igen. Mor, der er ikke mere alkohol derude. De der gymnasiepiger har tømt hele baren. Jacqueline. Jeg finder den sprit. Jeg har været så blind. Er det mig, der har lavet det her ske? Fader, vær ærlig. Ikke flere præsteløgne. Jeg vidste ikke, at præsteløgne var en ting. Får jeg min datter tilbage? Uskat! Vi arbejder på sagen. De kan trygt stole på fader Abraham. Han er en god mand. Dygtig. Omsorgsfuld. Kærlig. Og så ved han alt. Det siger han i hvert fald selv. Jeg ved ingenting. Se bare min stuepige. Jeg aner ikke engang, hvad hun hedder til efternavn, og hun har arbejdet her i 3 år. 6. Ellers tak. Vi må ikke. Jeg kan ikke huske halvdelen af mine børns fødselsdage. Jeg ved ikke, hvad deres yndlingsfarve er, eller hvad deres venner hedder.
Der er også rigeligt at holde styr på, når man har så mange børn som dem. Jeg skulle have været der mere for dem. Jeg har holdt dem på afstand for at beskytte mig selv. Hvis jeg også skulle gå hen og miste dem. Også? Da jeg var meget ung, blev jeg gravid. Allerede dengang var jeg løs på tråden. Mine forældre tvang mig til at bortadoptere, og lige siden da har der ikke været en dag, hvor jeg ikke har tænkt på, hvor han er. Eller om jeg nogensinde får ham at se igen. Det er sjovt, de siger det. Dengang jeg var dreng, der kunne jeg mærke, at jeg ikke hørte til. Jeg lignede hverken min far, min mor eller min søskende. Så jeg kom frem til, at jeg måtte være adopteret. Du tænkte, at du var adopteret? Men du var det eneste, der gav mening. Hvorfor skulle de ellers elske mine søskende højere end mig? Hvorfor skulle jeg sove i den papkasse? Hvilket år er du født? 1991. September? Hvordan kunne de gætte det? Dine øjne, de er blå. Blå som toiletrens. Ærgerligt, vi ikke også kan skylde dig ud. Det sagde mine såkaldte forældre altid. Spurgte du dem, hvor de havde fået dig fra? Ja. Da jeg blev 18 år, så tog jeg mig sammen og konfronterede dem. Ja? Jeg krævede at få at vide, hvem mine biologiske forældre var, fordi jeg mit inderste kunne mærke, at jeg var adopteret. Og? Det var jeg så ikke. De kunne bare ikke lide mig. Nå. Det var da ikke så godt. Men så fandt jeg en ny familie i kirken, og alt var godt. Det er vigtigt at have en familie. Nogle gange går det bare ikke lige med familien, som man har planlagt. Så begår man den samme fejl igen. Og igen. Eller sandet, giv mælk, flæsk. Nej. Hej mor! Kasse drenge, fyr den af! Bringer sejren hjem i dag! Go, drenge! Go, drenge! Jeg skal bare lige øve mig lidt, men det bliver sindssygt godt. Det er flot, skat. Hvad er der galt? Hvor er far? Han kommer ikke hjem lige foreløbig. Er han stadig inde på arbejdet? Han er nok snarere stadig inde i sin sekretær. Hvad mener du? Din far har fundet en anden. Han synes nok, det var på tide at skifte til en yngre model. Er du seriøs? Jeg kunne ikke være mere seriøs. Den klamme stodder! Så. Nu skal du ikke være for sød. Det har han ikke fortjent. Er du okay? Jeg har det strålende. Jeg har ligesom prøvet det før. Er der noget, jeg kan gøre? Du kan gå op og øve videre. Jeg er sikker på, at det nok skal blive rigtig godt. Jeg vil bare gerne lige sidde her lidt. Mor. Så er du sød! Typisk. Endnu en dag. Jeg har været her før. Jeg fik nok og fik ret. Jeg er færdig og træt. Jeg har grædt indeni. Endnu et slag. Lige meget hvad jeg end gør, bliver bedraget ved. For løgnen følger med, hænger ved. Selvom det er forbi, hvor blev pigen dog af? Hun var aldrig så svag. Hun kunne stå ved sig selv. Hvornår sagde hun farvel? Hun sagde til, hun sagde fra, hun stod fast, og hun klarede hver eneste last. Hun forsvandt, ingen ser hende mere, selvom hun er lige her, hun er lige her. Endnu en dag, jeg har været her tit. For en drøm går fallit og bliver til et mareridt. Det er skidt, men det er mig. Tag mig tilbage. Bare lad mig tage et skridt. Jeg bevæger mig ikke, når
jeg løber væk, far vil på en ensrettet vej. Pigen er i mit spejl, men jeg ser kun de 10.000 fejl, som hun gemmer sig bag. Tør hun kæmpe sig ud lag for lag? Hun sagde til, hun sagde fra, hun stod fast, og hun klarede hver eneste last. Hun forsvandt, ingen ser hende mere, selvom hun er lige her, hun er lige her. Hun er lige her, hun er lige her, lige her. Hun er inde i mig. Der kommer en dag, hvor hun viser sig. Hun forsvandt, ingen ser hende mere, men hun er. Skulle du ikke øve på din dans? Jeg kan jo se, at du ikke havde det særlig godt. Jeg har det fint. Jeg kan ikke. Jeg er 2 sekunder fra at knække. Det må du gerne. Ved du hvad? Jeg kan køre dig i skole i morgen. Hvad siger du til det? Jeg har en aftale med pigerne. Du plejer ikke at have tid. Det er også helt fint. Det skal du ikke tænke på. Er du sikker? Jeg vil gerne. Godnat, skat. Godnat. Jeg elsker dig, mor. Fru Thorsted Lehmann. Hun var min lille engel. Det var en utrolig spændende historie, men jeg har altså holdt mig hele dagen, og jeg har vidt lige 5 sekunder fra tissekjolen, så jeg er straks tilbage. Undskyld, Leonora. Du har vel ikke mere, jeg kan fikse huset? Din søster siger, hvis jeg er ude i haven, så er jeg for tæt på hendes galakse. Der er ingen grund til at fikse noget som helst. Det hele falder alligevel fra hinanden. Det siger du ikke. Du kender din søster. Hvad er det, jeg gør galt? Ikke noget. Du er bare en mand. Du kan ikke gøre for det. Det hjælper mig ikke så meget. Du er god nok. Du ligner bare en idiot. Jeg kan tage sminken af. Hvis du tror, det hjælper. Du har altid været så venlig mod mig. Hvorfor? Du har aldrig dolket mig i ryggen, så den kado skal du have. Jeg kunne da aldrig finde på at dolke dig. Ikke det? Det er ellers et gennemgående tema for dit køn. Vi søger bare begge to efter kærlighed og ømhed, uden alt det forbandede drama. Så det gør vi. Gør vi ikke? Ikke her. Ikke nu. Pyha, det var godt nok tæt på. Vi talte bare sammen, jeg rørte hende ikke. Undskyld, jeg forstår ingenting. Men det er jo heller ikke noget nyt. Fandt du toilettet? Ja tak. Anden dør på venstre hånd. Nej. Ja, så siger jeg undskyld. Fader Thomas, nu er det simpelthen nok. Søster Abelone? Ja, det er flot spottet. Har I fået lov til at komme op? Lov! Af hvem? Nu har vi siddet mellem støv, spindelvæv og Gud ved hvilke andre kryb i den kælder. Uden varme og lys i snart 2 timer. Og nu er grænsen nået. Men I har da også fået vand. Et glas! Op og tak. Men det kan ikke være rigtigt, at vi skal behandles på den her måde. Vi bidrager med absolut intet dernede. Jamen, plejer I at gøre det? Nu går vi op til pigens værelse, og så beder vi for hende. Jo flere vi er til stede, jo mere kan vi udrette i fællesskab. Jamen, I er nonner. Ja, vi er. Og vi tjener Gud. Og jo mere Gud vi kan få omringet den djævel af, jo mere kan vi få sparket hans røv af helvede til. Søster, var deres... Åh, ti stille, søster Martha. Der er ikke, der ringer dem op. Jeg skal... Jeg spørger lige for dig, Abraham. Nej, ikke flere spørgsmål er tilladet, så søstre, afsted mod pigens værelse. Jeg går med. Det er min datter. Oh,
Hold da kæft. Så du det? Jeg ser så meget, jeg ikke har lyst til. Det her, det skal de andre ikke gå glip af. Onkel Bertil, prøver du at score min mor? Hvad siger du, din mor? Nej. Hvad? Aldrig. Jeg har efterhånden haft mange fædre. Du skal bare vide, hun kan være lidt stram i det. Det må man da håbe. Okay, pænt syg kommentar alligevel. Jeg går ud og henter de andre. Han har ikke en chance. Netop da var der i deres synagoge en mand med en uren ånd, og han skreg, hvad har vi med dig at gøre, Jesus fra Nazaret? Er du kommet for at ødelægge os? Jeg ved, hvem du er, Guds hellige. Men Jesus troede ånden og sagde, ti stille og far ud af ham. Er det det bedste, du har? Da Jesus så, at den skare stimlede sammen, troede han af den urene ånd og sagde til den, du stumme og døve ånd, jeg befaler dig, far ud af ham og far aldrig mere ind i ham. Da skreg den og rev og sled og for ud. Uhælder det, altså sådan her. Forlad det uskyldige barnslæme i Jesu Kristi navn. Fader Abraham har fire sønner. Fader Abraham! De kommer! Hvem kommer? Flere dæmoner? Åh, Gud, det var så vel. Det er nonnerne, søster Abelone. Hold da kæft, der skal du på fra Sonores gave. Hvem er der for trang i det ligure? Tidurene! Fader Abraham, vi er kommet for at hjælpe. Det kan I ikke. Vi er vel... Så er det nok! Vi kan bidrage til Ellens frelse. Markus evangeliet, kapitel 9, vers 29. Den slags kan kun drives ud ved bøn. Så ja, vi er her for at bede, fader Abraham. I forstyrrer mit arbejde. Ha! Det er ikke bare, hvad din du har i den tryllestav, var Abraham. Jeg driver dig ud! Det er vist ikke mig, der skal have krasset noget af kroppen lige om lidt. Hvad skal det betyde? Au, for helvede! Så er det nu! Er det nu? Det er nu! Jeg ringer efter en ambulance. Det er der sgu da ikke tid til, fuck yes, den kommer nu! Jeg har stor experience med fødsler fra mit ophold i Tibet. Astrid, følg min stemme. Lyt til min stemme. Jeg er gravid, din idiot. Ikke blind. Og pas på min datter. Udsyn for forårsen række. Vi er pinpasset af top. Oh my god, nu stikker det her seriøst af. Det er for latterligt, det her. Astrid, connect med dit root chakra. Følg min vejrtrækning, præner jeg dig. Din tid er kommet. Du har ingen magt, og vi vil sende dig tilbage i dybet, hvor du kommer fra. Åh nej. Jeg har glemt mit bæretøj. Ud af den krop i Jesu navn. Jeg prøver at skulle alt, hvad jeg kan. Pres. Vil du så skride ud af min datter, din dæmon? Få den unge ud af mig. Pres, Astrid. Pres, skat. Hun er min for evigt. Der tager du fejl. Du er færdig på denne jord. Siger hvem? Du, der skulle en sønne nøgne kunne gøre imod mig. Vi er ikke en. Søster Abelone. Slip mig! Vi er legion. Hører du mig? Du er alene, og ingen kan hjælpe dig mod vores bøn. Du vil adlyde hvert et ord, som vi ytrer i Herrens navn. Slip barnet fri, sæt pigen fri, slip barnet fri. Sæt pigen fri, slip barnet fri, sæt pigen fri. Slip barnet fri, sæt pigen fri. Som har skabt dig til det liv, som du har næret. Hele vejen ned til flammerne har gat sig rundt om dig. Det er forbi. I Herrens navn, det er forbi. Sæt pigen fri. Hør på mig, du falde. Jeg befaler dig fra denne jord. Du vil ikke vinde. Vi giver afkald på den søn, som fanden huser. Du har ingen magt, og du vil lytte hvert et Herrens ord. Tiden, den er endnu. Jesus Kristus, skænd dit lys til, vi forbander dig på nyt. Lad den uskyld, du har taget, blive befriet fra din ånd. Vi forkaster dig. Slip barnet fri. Vi kaster dig ned i det mørke, som har skabt dig. Se den ild, som du har næret.
vej ned til flammerne har gabt sig rundt om dig. Det er forbi. I Herrens navn, det er forbi. Sæt pigen fri. Lucifer, du falder, dette bliver din aller sidste dag. Du vil blive fordrevet. I Herrens navn, det er forbi. Du vil også tabe dette slag, sådan står det skrevet. I Herrens navn, vi er forbi. Satan, din forræder, du forfalder i dit nederlag. Stop dit tyranni og dit slaveri. Søde. Godt, så er det tilbage til kirken, hvor der arbejder hermed overstået. Oh, det er næsten ærgerligt. Nu havde vi det lige så sjovt. Fader Thomas. Var hun så virkelig besat? Det vigtigste er, at en familie har fundet sammen igen. Det er i sandhed Guds værk. Fru Thorsted Lehmann, tak for deres gæstfrihed. Jeg håber, de er tilfredse med vores indsats. Ham! Ja, og indsatsen fra søster Abelone. Ham! Og vores øvrige søstre. Vi har gjort vores bedste for at oplære dem. Så tror jeg, vi skal til at smutte. Fru Thorsted Lehmann vil helt sikkert gerne have noget velfortjent tid sammen med sin datter. Ja, hvis I bare venter ude foran, så skal... Så er det afgang! Ja, ja, kommer nu. Hun er mere bossy end dig. Så holder du kæft, fader Thomas! Søster. Søster Abelone. Tak, fordi I har givet mig min datter tilbage. Gud være med jer. Og med dem. Ikke for at være en so, men nu er ligesom gået glip af min aftale, og der er ikke mere tunmus. Okay, du ret mig en so. Spørg Jacqueline. Hvor er hun? Je suis là. Jacqueline, pigerne er sultne. Ja, lav lige noget mad, ikke? No. Sagde hun lige nej. Assez. Je n'ai pas pris ce travail pour nettoyer après des accouchements ou traire des chèvres ou essuyer les culs des gosses possédés par des démons ou être mutilé par des meubles volants ou être traité comme une esclave. Je démissionne. Jeg har fået nok. Jeg har ikke taget dette job for at vaske op efter fødsler eller malke geder eller tørre røv på dæmonbesatte møgjunger eller blive lemlæstet af flyvende møbler eller blive behandlet som en slave. Jeg siger hermed op. Men Jacqueline, du er jo en del af familien. Haha, c'est ça la meuf. Je mérite mieux. Je retourne à Paris, car maintenant, je veux que penser à moi, Jacqueline. Meilleure chance la prochaine fois. Haha, det er godt med dig. Jeg fortjener bedre. Jeg tager hjem til Paris. Nu for en gang skyld, det skal handle om Jacqueline. Bedre held næste gang. Men det kan hun da ikke. Watch me. Kom, Marius. Moder, jeg har fundet min fremtidens sti og mit mål i livet. Jeg rejser med Jacqueline. Vi bliver lykkelige, og jeg vil skænke dig børnebørn. Farvel, moder. Farvel, søn. God vind. Tak for mælkesnitterne. Bobber, kom her! Buff. Han har altid været familiens sorte får. Nå, men hvad gør vi med mad? For helvede, så lad mig. Jeg laver en ond carbonara. Det lyder da lækkert. Ja. Vil du hjælpe? Ja, det vil jeg da gerne. Er du sulten, skat? Vil du ikke lave mad, mor? Ej, jeg har lige været tæt på at miste dig. Den chance tager jeg ikke igen. Kom, ellers så laver vi mad sammen. Skal vi lege? For helvede. Hvis jeg kunne huske, det gjorde så fucking ondt, så havde jeg aldrig fået en til. Nej, det siger man altid. Indtil næste gang. Der kommer ikke en dag. Mor, må jeg godt lege med min nye lillesøster? Hvad tror du selv? Må jeg lige se hende? Ej, hvor er hun sød. Ja, det
Det er de altid i starten. Lige indtil... Det var da godt, at Merle var der. Så kan hun trods alt bruges til noget. Jeg har skam ikke så få talenter, og det er min livsopgave at stå til service. Tænk engang, så mødes vi igen, lille farmor. Hvad fabler du om? Reincarnation, Astrid. Ja, man kan vel nærmest sige, at vi er i familie nu. Ej, det håber jeg ved Gud ikke. Ej, men Gud er i os alle, selv i jer to. Nå, jeg må videre. Arbejdet kalder. Vi ses igen, når tiden er inde. Til hvad? Mærk efter, Leonora. Alle svar findes inde i dig selv. Du er kærlighed. Vi er alle kærlighed. Jeg må se at komme hjem med den her unge. Bertil! Se så for gang i bilen. Hvor svært kan det være? Jamen, den er jo totalt skadet. Hvis du ikke får gang i det vrag, så er det dig, der bliver totalt skadet. Er du med? Jeg prøver igen. Jeg skal bare lige... Jeg har ondt i hele kroppen, så hvis du rører mig lige nu, så slår jeg dig helt ihjel den her gang, og ingen kan stoppe mig. Fatter du det? Modtaget. Og Leonora, hvis der er noget, jeg skal komme forbi og fikse i den nærmeste fremtid, så slår du bare på tråden, så kommer jeg og giver den fuld skrue. Vil du være Bertil? Jeg tror, jeg finder en professionel. Det er nok det bedste for alle. Ja. Bertil! Skal nok! Far, må jeg godt løbe ud og lege i trafikken nu? Nå, tak for denne gang, søs. I kommer vel til min fødselsdag? Ja, det gør vi vel. Nå, nu begynder det. Kom godt hjem. Det var da den sang, mor altid sang for os.